I dag skal vi imidlertid glæde os over, at vi kan se frem til at få en lukket anstalt. Anstalten kan sikre bedre vilkår og menneskerettigheder for en gruppe, som mange ser ned på, men som vi som samfund må give en færre behandling. Det er et skridt frem, at vi ikke længere skal sende grønlandske borgere ud i landet for at afsone. Det har været et stort ønske gennem rigtig mange år, at Grønland kunne få sin egen anstalt. Og vi har det først og fremmest, fordi Grønland har ikke i dag nogen rigtig anstalt, som kan huse alle de domfældte, som burde sidde og afsone i Grønland. Og som man i dag er nødt til at sende langt væk ned til Danmark, hvor de sidder afsondret fra deres samfund og fra deres familie, fra deres kultur. For mig var det noget helt særligt at se det her sted for første gang. Og det var i det hele taget at opleve naturen omkring Nuuk var overvældende. Og derfor har det også været vigtigt fra starten at lave et projekt, som tilpasser sig naturen og landskabet. Selve byggeriet bliver på ca. 9.000 kvadratmeter. Der er 76 pladser til domfældte. Og der vil være nogenlunde det samme antal ansatte til at drive anstalten. Når man kommer fra Nuuk by ind mod anstalten, så er det første, man møder, det er personalebygningen her. Og så ligger der en bygning, det er udslusningsafdelingen. Og så ligger der en åben afdeling. Og så kører man videre ind på forpladsen. Og der møder man portbygningen, som er der, hvor vi har vognsluse, vi har administration og centralvagt. Og rundt om den særlige sikrede bebyggelse her, der har vi jo så den ydre perimetermur, som skærmer det hele. Uanset hvilket forslag vi havde valgt, så viser al erfaring, at der vil komme en debat, om ikke anstalten er alt for flot og faciliteterne alt for gode i forhold til de faciliteter, som mange mennesker ude i samfundet må tage til takke. Og der er det så vigtigt, synes jeg, at huske, at sådan en institution som anstalten i Nuuk, den bygges for fremtiden. Den skal også være tidsvarende om 50 år og om 100 år. Det er også vigtigt, at sådan en byggeri giver muligheder for et godt arbejdsmiljø for personalet, og selvfølgelig, at det giver gode rammer for løsningen af det, der er kriminalforsorgens opgave, nemlig at fuldbyrde de her frihedsberøvende foranstaltninger på sådan en måde, at de indsatte motiveres til at afholde sig fra yderligere kriminalitet. Det her er jo et moderne fængsel, og i gamle dage var det jo meget mere noget med at opbevare de indsatte i en lang periode, og så var det ligesom det. Et moderne fængsel i dag er jo noget andet. Altså der er jo en forhåbning om, at der kan ske en opbygning, en menneskelig opbygning, i kraft af, at vi skaber nogle rammer og en funktionalitet, der både kan inspirere og få de indsatte til at komme videre i deres liv. Det er den væsentligste årsag. Dernæst er der jo også andre aspekter af det at få en ny anstalt. For lokalsamfundet i Nuuk vil det jo betyde arbejdspladser, og det vil betyde omsætning, at man nu bygger en ny anstalt. På den ene side, ja, så kan man jo selvfølgelig betragte et sådan projekt her som et nødvendigt onde, men på den anden side, ja, så kan man også betragte det som en helt naturlig del af lokalsamfundet, og som jo både giver gode samarbejdsrelationer, men som sådan også giver gode arbejdspladser. Så selvom anstalten altså opføres af den danske kriminalforsorg, ja, så har det altså været vigtigt, at projektet gennemføres i samarbejde med de lokale myndigheder. Og der vil utvivlsomt blive brug for, at dette samarbejde selvfølgelig, når det skal etableres, intensiveres i de kommende år. Ja, på det nære plan, der vil det jo betyde en gevinst for lokalsamfundet. Der vil blive tale om flere arbejdspladser, der vil blive tale om omsætning i forbindelse med både byggeriet og dernæst driften af anstalten.
på det lidt mere overordnede plan, der vil det jo betyde, at man nu langt om længe får mulighed for i Grønland at være, om jeg så må sige, selvkørende, også på det her område. For vi ønsker et samfund, hvor alle får en chance til. Og vi ønsker, at vores indsatte gennem samvær og samfundstjeneste og lignende bevarer kontakten til deres familie og samfund. De nye rammer giver os nye muligheder.